maskiner, det er jul. Og selvom vores sne er gul, så er det her. Og velkommen til Team Fadvarmses anden advent. det anden advent. Hvad skal vi have? Vi skal kramme dem med bage. Døv og blind. Der er plot twist, at man får nogle briller på, hvor man ikke kan se noget. Og så har man høretelefoner på, så man næsten ikke kan snakke sammen. Og så er der jo reglerne, at du må ikke smage på tingene, når du laver det. Du må heller ikke lugte til det. Du må heller ikke lugte til det. Du må heller ikke tage det op og lugte til det. Så det er med grabberne og føle det. Klor 5. Og så får vi en dommer på et tidspunkt, som skal smage kærne og bedømme dem. Men det første hold er Mathilde Freja. Og det andet hold er mig og Monique. De her to, de starter. High five. I må først begynde, når I har givet en high five. Oh my goodness gracious. Kagecreme. Jeg ved bare, jeg fucking ligner. Vi skal have mælken. Ja, jeg er i gang. Eller er det overhovedet mælk, der sker det her? Jeg tror, det er vand. Nej, det er da mælk. Okay. Au! Hvad er det der lunken? Det er i hvert fald vand, der er lunken. Ej, føj. Altså jeg vil sige, at mælken har altså også stået i bilen, siden vi havde købt det. Men det her det er i hvert fald vand. Skal vi have mælk? Freja? Hvad? Mælk? Ja. Det er glat. Ikke for mig. Er det mælken? Ja. Jeg ved ikke, hvor meget der egentlig har et decilitermål. Vi skal... Jeg har alt det i. Nå. Jamen er det det hele, der skulle i? Det tror jeg. Jeg føler, jeg bare ikke... Hold da op. Så skal vi have bunden. Jamen er den færdig? Ja. Altså skal den ikke stå? Nej, den er færdig. Okay, tager du piskeren væk? Hvor er bunden? Ja, jamen jeg har den. Ja. Ikke tag skålen. Nej. Snit. Laver du den? Ja. Hvad skal være næste lag? Syltetøj. Vi skal også have syltetøj på. Ja, jeg finder syltetøj. Og de der... det er herovre. Det er bananer i hvert fald. Hvor fuck er kluden? Det er her. Hvor er den henne? Hvor er dejen? Eller ikke dejen, hvad hedder det? Jamen, jeg skal have kluden.
Nå, kluden. Ja. Det ved jeg ikke. Hvor det var fucking nasty, det der. Jeg har marmeladen. Der er også bananer her. Her. Jeg stiller den bare der, fordi jeg er ikke færdig. Ad. Ej, fy for helvede. Jeg kan lugte det der babymad. Jeg sætter den anden på nu, bunden. Ja, men vi mangler bananer. Nå, vil du have bananer i cremen? Så vi ikke har flødeskum på toppen. Okay. Jeg ved ikke, hvordan man laver lavkage. Hvad? Jeg ved ikke, hvordan man laver lavkage. Det skal der også ingen i, skal det ikke? Hvad? Bananer skal der også ingen i. Jo, men skal vi ikke tage det sammen med marmeladen? Så marmelade og bananer sammen. Eller hvad? Jeg troede, det alt sammen skulle sammen. Nej, fordi der er også et mellemlag. Så bare næste på. Okay. Det er sådan lige med, der har her, det tror jeg. Okay, marmeladen. I tried so hard. Vil du sætte bananerne på? Ja. Okay, den er her. Næste. Er det ikke toppen? Jo. Hvad vil du ellers have på? Ja. Så skal vi have fløden Ja. og skålen. Ja. Jeg bliver ved med at stikke hænderne i et eller andet. Her er skålen. Hvad fuck? Jeg tror... Jeg har krømmelen. Jeg tror ikke, det er flødeskum. Hvad? Jeg tror ikke, det er flødeskum. Hold lige... Har du fjernet piskeren? Ja. Det er ikke flødeskum. Det er godt, at du har ret.
Hvad fuck gør vi så? Vi tager kagecremen. Hvad? Vi tager kagecremen. Okay. Hvor fuck har vi stillet kagecremen? Hvad tog du? Jamen jeg ved ikke, hvor kagecreme er. Den er her. Okay, vil du smide det på? Så finder jeg krømmelen. What the fuck? Fuck er det der? Har I fucking rykket rundt på det igen? Nej. Vi har ikke rykket rundt på nogen gang, på noget tidspunkt. Du er tom nu. Bitches, det har I! Overhovedet ikke. Det er dig, der har sat den helt derud. Ja. Hvor er chokoladen henne? Chokolade kan redde alt. Her. Hvad så? Hvad vil du have? Blomsterne? Ja. Her. Er det blomster, det her? Ja, det skulle det meget gerne være. Ja. Hvad med lidt bananer? Bananer, har du brugt dem alle sammen? Nej. What? Det ved jeg da ikke. Hov, De er her. der var også det der, vi kunne lave blå og gul. Det er bananer. Shit. Morvåben. Jeg har det grønne krymmel her også. Hvad med det der flormelis? Ja. Vil I have glasur på jeres kage? Vil I have glasur på jeres kage? Vi skal ikke have sirup på. Altså, det kommer til at ligne et morvåben. Der er kommet... Vil I have glasur på jeres kage? Glasur! Freja! Hvad? Behøver vi at få glasur på? Please sig nej! Det ved jeg ikke. Hvor er vandet henne? Jamen, skal vi have glasur på? Det var ikke vand i hvert fald. Med sødt. Er det ikke sejst? Jamen, Det var lækkert. jo, men det kan vi godt. Har du fundet vandet? Nej. Så Oh må my vi droppe det. goodness! Jeg har krumle under neglene. Hvad kom med den grønne krymmel så? Simpelthen nej. Er det det? Ja, Super. er vi done? Det tror jeg. Okay. Kan du se noget? Sagde du noget? Put your head on my head. Jo, lidt. Hvad? Jo, lidt. Jeg siger, put your head on my head. Hvad? Ja. Ja. High five!
Må vi godt begynde? Ja! Okay. Wendy! High five! Wendy! Hallo? Vi skal finde kagebundene. Nå! Ja tak, au! Vi skal have kagebundene og en Okay. skål. Og en skål. Okay! For helvede. Har du fundet dem? Jeg har fundet kagebundene. Hvad med skål? Den er også over ved dig. Okay. Ja, pas lidt. Jeg har kagebunden her. Hvad? Her. Det er kagebundene. Okay. Wendy! Hvad? Hvad skal vi lave først? Kagecreme? Ja. Du finder mælken. Hvad? Du skal finde mælken. Den er kommet ud af koen. Ja. What the fuck? Jeg kan ikke finde noget. Ew! Fuck, hvor det? Jeg ved det ikke. Den her. Fuck er mælken? Hvad? Du skal finde mælken. Jeg kan ikke finde mælken. Au! Jeg har fundet noget. Har du fundet mælken? Jeg tror, det er det mælk. Hvor? Jeg ved det ikke. Hvor er du henne? Nej, Jeg skal lige have en ske. nej, gå lige væk. Ad! Har du fundet... Ad! Har du fundet mælken? Nej. Nå. Hvad laver Jeg du? skal finde en ske. Jeg har givet dig en ske. Jeg mangler mælk. Det her, det er mælk, tror jeg. Jeg ved det ikke. Fuck. Hvorfor er der så mange ting på bordet? Har du fundet den? Ja, Hvor? lige her. Har du fundet mælken? Ja, den er Er det- lige Nå. her. Hvad skal jeg nu? Det her det er ikke mælk. Jo, Okay. hvad skal jeg gøre? Ja. Find Hallo? marmelade. Find marmelade, imens jeg pisker det her. Okay. Ew. Det er cirka 5 deciliter. Ja, det er så det der mål. Jeg kan ikke finde bordet. Jeg kan ikke mærke forskel. Jeg har hældt for meget væske i den her, tror jeg. Hvad? Det, det jeg har puttet i den her skål, det var ikke det der kagecreme noget, tror jeg. Ej, hvad dør? Jeg har prøvet at hælde noget andet i. svært. Jo. Jeg, Det er for tykt. jeg kan ikke mærke forskel. Hvad? Jeg kan ikke mærke forskel. Jeg tror, det er syltetøj. Jeg ved det ærligt ikke.
Det er mel! Jeg kan ikke høre noget. Hvor skal jeg putte det på? Hvad? Hvor skal jeg putte det på? Ja. Okay. Hvor er den henne? Hvad for en? Kagen. Jeg har syltetøj her. Her! Her! Det er min patter. Jeg kan jo ikke se bordet. Jeg kan ikke finde det, jeg skal finde. Hvorfor? Det var mælk. Det er mel. Hvad fuck var det andet så? Balde! Balde! Ja! Det er ikke syltetøj! Har vi ikke mere? Nej, jeg har ikke taget syltetøj! Har du taget syltetøjen? Nej! Jeg er forvirret. Fuck it! En skål. Der er ikke... Kan jeg få en klud? Ej, hvor er det ulækkert det her. Jeg blander jeg et eller andet her. Hvad? Ja. Okay. Nå. Har du lavet kagecreme? Nej. Skynd dig! Slap af! Jamen, au! Jeg ved ikke, hvad skal jeg gøre? Du skal lige slappe af. Det er ikke kagecreme. Det er ikke kagecreme, det her. Er det ikke? Jeg tror, det er glasur. Fuck! Ja. Jeg har lavet glasur. Okay, fuck det. Hvor er det henne? Her. Jeg kan ikke finde kluden. Jeg tror, det er kagecreme. Hvad? Det er kagecreme. Okay. Vil du have bananer? Ja. Hvor? I kagen. Ja, og hvor? Det her på, herhenne. Hallo? Ja. Det tror jeg. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så et bund mere på. Okay. Hi, welcome to my kitchen. We make it okay. Hvad skal vi så have? Jeg skal lige have noget mere kagecreme på. Hallo? Ja, jeg hjælper. Hvad vil du så have? Vi skal have pisket fløde. Så skal jeg have den anden skål. Okay. Og kluden. For jeg ved ikke, hvor jeg har lagt den. Det ved jeg heller ikke.
Jeg fandt den! Jeg kan ikke finde skålen. Au! Jeg har en for vild fest. Har du en lille pæk? Har du skålen? Ja. Hvor? Sagde du lige, du havde en lille pæk? Hvad? Jeg tror, du sagde, du havde en lille pæk. Jeg skal have fløden! Okay. Og ikke med... Nej, den har vi brugt. Jamen, jeg ved sgu da ikke, hvor fløden er. Au. Nå, okay, så skifter vi sang. Har du fløden? Nej. Nå. Jeg venter. Jeg tror, det er fløde. Hvor? Her. Hvor? Her er min hånd. Den her. Ja. Skal jeg putte mere kagecreme på? Ja, har du puttet en ny bund på? Ja. Ja. Sindssygt. Det kan ske, når det er jul. Og selvom vores sne er gul, så er det her. Så er der wifi. Ja. Man skal tro, jeg er en kvinde. Det bliver jo flere frugt i. Frugt. Ja. Jeg har så... Hallo? Ja. Her. Hvor er bananer? Det er bananer. Sikker? Det er bananer. Okay. Siden IK. Tak for takken, det er det vi kan. Vi står side om side. Alle mand. Det er ikke fløde. Er det ikke fløde? Nej. Det putter vi ikke på. Jeg kan sgu da ikke mærke forskel. Må jeg mærke? Har du slukket den? Det er bare vådt. Prøv at mærke det. Er det ikke fløde? Det bruger vi ikke. Hvor er gluden den? Vil du have chokolade? Ja. Eller krymmel? Jamen, jeg har lige puttet toppen på. Så chokolade eller krymmel? Ikke endnu. Hvad vil du så have? Jeg vil gerne have en klud. Higgehakke. Den er klam. Værsgo. Au, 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 au. Higgehakke. H-I-K. Jeg har chokolade. Jamen, jeg skal ikke bruge chokolade. Hvad så? Flormelis. Glasur. Jamen det har jeg ikke. Find flormelis og vand. Flormelis og vand. Du finder vandet. Jeg ved sgu ikke, hvor vandet er. Banger. Klinger der slippet af isen. Jeg har flormelison. Ja. Hvad? Jeg har ret noget ulækkert. Har du vandet? Nej. Men jeg skal bruge vandet. Så vent for helvede. Har du fundet dem? K2. Ja. Så au! Jeg skal have brugt en ske. Ja. Altså en ske. En hvad? En ske! Hvor er du? Her. Ah. Tak. Ja, tak. Kan du godt lave den blå? Hvorfor har du givet mig en lille ske? Hvor er det af? Jeg tror, det er den store ske. Ja, det er lige meget nu. Ja, det er lige meget nu.
kan vi godt lave glasur blå? Blå! Blå? Ja! Ja. Se en flue, så fedter vi så til som diamanter. Hvad skal jeg gøre nu? Hvad? Hvad skal jeg gøre nu? Vent til alle glasur! Okay, jeg pynter toppen med kagecreme også. Ja! Nej, vent. Kan jeg få den der sprøjtepose? Kan du lade mig røre ved mig hele tiden? Du har klamme fingre. Hvor er sprøjteposen? Her! Kan du give mig den? Her! Tak. Så lidt. For Bruce Wayne! Kom igen, hvorfor er det med, du skal have? Byens rødder. Det er glasur. Jeg prøver lige igen. Det er lidt svært, det her. Dun, dun, dun. Det her er ikke glasur. Vi tager den her. Okay. Det er Det tager for lang tid puttepis. at Lad mig bruge høre ske. dig sige ja, ja. Hvad? Hvad? Sig ja, ja. Den puttepis. Dun, dun, dun. Jeg skal lige have kluden. Hvor er du henne? Jeg har lige givet dig den. Tak. Ah! Drikker Bruce Wayne. Tak. Tak. Det er cirka nok. Okay. Hun har en skrue løs. Hver evigste lørdag mælk som mælk og ko. Snapper hun sin kluns og stupper ned til dans på krog. Hvor kan han? 2 sekunder, jeg pynter. Jeg har glasur! Jeg pynter. Men jeg har glasur! Så vent lige. Jeg tror, det bliver pænt. Men jeg føler ikke, der kommer så meget ud. Jeg har siden holdt mig væk. Må jeg sælge det på nu? Nej. Nå. Ud af trusser! Nu! Ja. Hælder du det på? Ja. Har du hældt det på nu? Ja. Så skal vi have krømmel på. Hvad for en? Hun boller mig med øjnene. Hvad for nogen? Undskyld. Vi skal have det der blå det der blomsterkrømmel. Blomster. Blomsterkrømmel. Og chokolade. Ja. Skal jeg skrive HBF? Hun ved, at det er farligt. At det er sjælsfarvel. Her er der chokolade. Det er jo sådan. Hvad? Her er der chokolade. Tak. Det er chokolade. Okay. Hvorfor er kagen? Jeg tror ikke, du har lavet glasur, ven. Jo. Det er meget vandet. Jeg har gældt glasur på. Jeg tror ikke, Hun du har ved, lavet at det er ordentligt. farligt. Hvor er kagen? Jeg skriver lige HBF. Okay. Jeg har ikke glasur. Det hedder det ikke. Krømmel. Okay. Jeg putter chokolade på. Må jeg godt hælde krømmel på? Hallo? Jeg har helt krømmel på. Må jeg godt hælde det på? Ja. Jeg har chokolade.
Men hun lyver, og jeg er ligeglad. Jeg kan ikke styre mig. Var det det? Jeg laver lige Salt Bay. Hvad gør du? Jeg tror, vi er Adam, færdige. er vi færdige? Det tror jeg. Okay. Vi er færdige, tror jeg. Jeg tror, du fik nok blå farve i. Gjorde jeg? Let's go. Let's go. Men du har lavet lidt dårlig glasur. Er det overhovedet glasur? Det var det er kaos, der skete. Og så har vi jo fået en gæst med i dag til at smage kærne. Fordi at vi skal ligesom have nogen, der skal bedømme smagen på kærne. Nu når I får lov til at bedømme udseendet på et eller andet tidspunkt. Og vi har taget Anja med. Ser også hockey. Madanmelder. Madanmelder og ser hockey i Herning. Så værsgo. Tak. Spændende. Bare lidt for en sikkerheds skyld. Første kage. Okay. Smager sådan lidt af aftensmad. I en kage. Ja. Kunne have været værre. Du er ikke mere. Jeg tror, jeg springer over. Hvad skal vi give den? Vi giver den 2 ud af 5. Altså lige her, når man kigger her på så ligner det altså, der er babymad i. Altså, man godt kan se, der er babymad i. Det smager kun af babymad. Ja. Kun. Næste. Ja. Der er ikke så meget farve på, den her. Men krummen er meget sød. Den er god. Fucking god. Nu er personligt ikke så meget til lavkage. Men skulle jeg have en lavkage, så er den der. 4 ud af 5. 4 ud af 5. Oprigtigt, den smager godt. Altså sådan oprigtigt. Nice! Og måske du vaske fingre, inden vi gik i gang. Ej, jeg synes næsten smage på den. smager oprigtigt godt. Som straf for at lave den dårligste kage, skal Wendy og Valde selvfølgelig lige smage den. Du starter. Imens jeg nyder vinderen. Du starter. Hvad skal det er sådan en god mæt, den her. Jeg tager ikke sådan en stor bid, men... Så det er klar til at høre en anmeldelse bagefter. Høj. Gør det. Ja, du skal også. Jeg synes bare, du skal tage 2 bidder. Jeg kaster seriøst op. Prøv at du spiste turstrømning sidste år. Prøv, altså. Ej. Lugt. Nej, jeg gider ikke. Du er for plot. Gør det nu. Du får ikke til på mig, når du spiser. Numme. Hvad tænker vi, Wendy? Hvordan spiste du? Slugte du det? Hvordan fik du det der ned? Jeg tror ikke, hun kan sige. Jeg er en pussy, og så tager jeg sådan et stik her, fordi jeg er ligeglad. Jeg prøver noget, der er meget værre. Jeg prøver noget, der er værre. Du fik ikke have noget babymad med. Jo, jeg har gået hele vejen igennem. Ej, hvor er det ulækkert. Og hvordan så til herovre? ASMR. Vores, det er en 10 ud af 10. Det er faktisk sådan, jeg kan ikke bryde mig ikke særlig meget om, jeg er ikke et kagemenneske, men det er faktisk godt. Imens turtelduerne spiser kage, så vil jeg sige tak for den anden advent, og det jeg prøver på at sige. Og vi glæder os til at se jer igen på søndag, hvor det bliver endnu sjovere. Så vi ses. Merry Christmas! Merry Christmas! Alt kan ske, når det er jul. Og selvom vores sne er gul, så er det her